Nomineret til Odense Lives talentpris er Wrong Side of Vegas. Talent er det helt rigtige ord at bruge om de 4 medlemmer i Odense-bandet, der har brugt det meste af 2010 på at kæle for debutalbummet, som udkommer i begyndelsen af 2011. Kvartetten har i en årrække høvlet tusindvis af kilometer skinner og fyldt meget i den lokale undergrund, og i særdeleshed på de fynske scener, hvor Wrong Side of Vegas uomtvistelige flair for en enkelt billet til uforfalsket rock har udfoldet sig talrige gange. Gruppen har blandt andet varmet op for Baby Woodrose og Skambank. Ave. Et fast greb om koncepter, visuel idérigdom og især musisk mod ved billetlugen har gennem en årrække gjort Ave til et af de stærkeste kort i den odenseanske undergrund. I 2010 tog de den længe ventede taxa fra scene til studie, fra fætteret liveband til albumband. Og de gjorde det, uden at frelægge sig en fli af deres himmelstræbende ambitioner. Dobbeltalbummet 12 Poems and Sing the Silence I Used to Know rummer dels gruppens fortolkninger af 12 ældre digte, samt deres koncert med Odense Symfoniorkester og Herning Drengekor. Them Sucks. At have været vidne til at følge Them Sucks udvikle sig markant i lyntogets hast i løbet af 2010 har været en overraskelse for juryen. Gruppen har vist, at de på trods af en ung alder forvalter deres talent målrettet og ambitiøst. Them Sucks står bag en række sange, der indbyder til fest på hele turen, og har samtidig en gennemført sceneoptræden, der vidner om musikalsk overskud.